Yo, boys and girls, kan vi lige. Tak for alle de forslag, I bliver ved med at smide i min retning. I bliver ved med at smide forslag til komikere, vi skal se. Og jeg skimmer dem sådan lige igennem, så bliver enten bare ved med at sende dem. Jeg elsker at se alle de her forslag. Og i dag, der tænkte jeg, at i stedet for at tage Anden og Mick Øgendahl, og altså Nikolaj Stockholm, alle de der store, så prøvede vi at gå lidt længere ned i skuffen. En af de lidt nederste hylder af skufferne, og se om vi kunne finde en, der var lidt mere undergrund, kan man vel godt sige. Og det er Mikkel Klint Thorius fra hans show Hvid Skyld. Her snakker han om turister og terror. Vi kan prøve at se den bid, og måske en anden, hvis vi når det. Og med hensyn til mit eget show, Holy Ballsack Reno, der er godt nok allerede blevet købt en del billetter. Faktisk så mange, at min booker, han var sådan lidt, det kan godt være, at vi bliver nødt til at tilføje enten ekstra shows eller flere byer. Så det er ret sindssygt. Det skal jeg nok lige finde ud af, hvordan det kommer til at gå. Så tak for det. kokon.com, hvis ikke man har købt billet. Der er der nogen, der kommer herop og er farlige. Det er der da. Men jeg synes bare ikke, altså... Det er sgu ikke flygtningene, der står midt ude på cykelstien, som gør panik og hakker ud foran en taxa. Turisterne, ikke? Livsfarlige øjeblikker. Livsfarlige. Så hvad er det her for noget? Turister og terror? Okay, så han snakker om terror generelt, og nu kommer der en lille tese om, at turisterne er faktisk farligere end flygtningene. Okay, det er spændende ting, lad os se. Der synes jeg bor her på Christianshavn, ikke? Ja. Der var en dag, hvor der midt ude på cykelstien, så står der bare en japansk familie. Okay. De står bare og kigger med deres japanske ansigt, der står de bare der. Men de har nok stillet sig ud. Og så glemmer man et eksempel på, altså det er jo ikke sjovt, at de bare står der. Men når de står der med deres japanske ansigter, det er bare sådan en mærkelig ting at se med ind, men det gør det lidt sjovt. Men de har nok stillet sig ud, fordi de ikke vidste, det var en cykelsti. De har ikke kunne se nogen cykler, og så har de ikke vidst, det var en cykelsti. Men grunden til, at de ikke har kunne se nogen cykler, ikke? Ja. Det var, fordi der var rødt rundt om hjørnet. Nu er der blevet grønt. Den der herre af københavnere, der har været indespærret på kontor i 9 timer, de kommer nu, og de sænker ikke farten. Og det er rigtigt, især i storbyerne, det københavnske Aarhus, der, ikke også, når der er rush hour ved 3-4-tiden, altså, så kommer der jo de der horder. Det ligner jo nærmest Tour de France-felt. Der er sådan 20-30 mennesker, der har fået fri fra arbejde, og de har så meget energi, fordi de sidder nede på røven på en kontorstol hele dagen, og nu kommer de bare. Ikke også? Og de råber bagfra, og det er ringklokken, og der er smæk på. De står ved pedalen, de charger og råber freedom og løfter i kitlerne, mand. De er pisse ligeglade. Lille Braveheart-reference. Hvis du ikke ved noget om cykelkultur, ikke, så ved du ikke, at sådan en ringeklokkelyd er sådan en fuck af lyd. Det er jo mere sådan en ring, det er sådan en glad lyd. Sådan, næh, tærten er færdig. Det er faktisk rigtigt, det er jo sådan en lys. Ding, ding, hej, hej. Så er der prostitueret. Det er faktisk rigtigt, den er faktisk sådan meget lys og sådan lidt børneagtig. Det er rigtigt. Men når man hører den, ja, så, når man ved, hvad det betyder, så er det værste, man kan høre bagfra. Altså, så ved man, at der er et eller andet pækhoved, der bare skal forbi, og det skal være nu. Så da de vender sig om sådan ring, sådan, så er de sådan, ja, yeah, hvad sker der bag os? Og blev mødt af, det her, det elsker jeg. Jeg gad også godt, at jeg selv kunne få flettet det ind. Det der med, at hvis man taler i et eller andet bestemt toneleje i en joke, og man gør det måske et par minutter, han har så gjort det et minut her, og så når man kan råbe en joke, fordi så bryder det ligesom det der med, at hvis man sådan taler i samme toneleje, man leverer en joke sådan her, man snakker sådan her, og sådan her, og sådan her, og sådan her, og så lige så, fordi det er noget, man lægger mærke til. At det giver på joken noget ekstra pondus, så lige pludselig bliver råbt. Han gør det også meget overbevisende. Hold op. Det gjorde de også. Jeg har faktisk fundet et trick, right. I kan bruge det, hvis det er, I lige skal have turister af vejen. For de fatter ikke den ringklokke alligevel. Nej. Det er, hvis I lige kommer tæt nok på, så i stedet for at bruge ringklokken, som ja. Ikke virker, så kan I gøre det, I lige råber, Allahu Akbar! Så er der masser. Jeg har faktisk altid haft sådan lidt svært ved, hvor langt man må gå med det her. Og det er jo, noget, der er svært sådan lige at sætte et facit under med comedy. Men for eksempel at sige Allahu Akbar, der har jeg altid været sådan lidt, om det er forkert bare at sige det. Altså, for når man siger det, hvad er det så? Gud er stor, er det det, det betyder? Eller sådan noget. Hvis man siger Allahu Akbar, så siger man Gud er stor. Eller sådan noget. Men det er bare blevet så mainstream et klistermærk for terrorister. Altså, og det er også træls for dem, der bruger det i alle mulige andre henseender. Men hvis en hvid person siger det, altså, så synes jeg næsten, det virker racistisk. Men det er så svær en grænse inden for comedy. Fordi jeg har nemlig også skrevet en joke, hvor jeg bruger det i. Og jeg har været lidt i tvivl om den var over grænsen. Så plads. På hele Rådhuspladsen faktisk. I skal bare blive ved med at cykle. I får helvede ved med at cykle, hvis I gør det. Altså, jeg kom frem til, at jeg synes ikke, det er for meget. Men det er en spændende diskussion. Har I lagt mærke til, at vi er gået fra at holde et minut stilhed for terroroffer til et øjeblik stilhed?
Det er faktisk et sjovt take, det her. Det er rigtigt, det har jeg også tænkt over. Det der med, at... Og selv når man siger, man holder et minut stilhed, så er det jo altid et øjeblik. Det er aldrig et minut. Er det ikke tragisk? Det er faktisk rigtigt. Det er ikke tid til alt det terror længere. Jeg synes, det er et problem, vi holder et øjeblik stilhed. Det synes jeg. Der er ikke nogen tidshorisont på et øjeblik. Nej, men det er et minut, det ved man være. Et minut, ja. Hold kæft. Et øjeblik, det kræver ligesom, der er nogen, der tager teten og styrer den. Ja, for hvad er det? Det er sådan rimelig abstrakt. Det kræver, der er én person, der skal have ansvaret for at sige... Nå, hva? Vi skal også til at spille noget bold, hva? Fordi hvis man tager det sådan meget bogstaveligt, så er et øjeblik, det er jo et øjeblink. Og det er jo sådan 0,1 sekunder eller mindre. Så. Sidst, hvor der var noget helt forfærdelig stilhed, ja. Kan jeg huske, i Danmark, det var en EM-kvalkamp. Danmark mod Sverige. Super vigtig kamp. Ja. Og der var noget forfærdeligt terror, og der bliver holdt noget forfærdelig stilhed for det her terror. Og der skete noget, der simpelthen... Sig mig engang, var det en throwaway joke, som de ikke fangede? Forfærdelig stilhed, det er vel en joke? Vigtig kamp. Og der var noget forfærdeligt terror, og der bliver holdt noget forfærdelig stilhed for det her terror. Fordi han ikke synes, det er så fedt, der skal holde stille hele tiden. Det er vel en joke, forfærdelig stilhed. Der var forfærdeligt terror, så skulle holde noget forfærdelig stilhed. Det er vel egentlig en joke, ikke? I don't know. Ja. Og der skete noget, der simpelthen gjorde mig så glad. Danmark mod Sverige. Og lige pludselig, i det her 40.000 mennesker, der er ikke nogen, der siger et ord. Så kan man høre én dansker, ja. Der sin fulde lungers kraft råber, fuck Sverige! Hold kæft, jeg blev glad. Det viser bare, at det er lige meget mange af de der terrorpikkede, de gør det lort. Der er noget, der er vigtigere, og det er de fjellaber, de får tæsk i noget grønt. Ja, det er sandt. Og man kan sige, altså, de har ikke vundet terroristerne, så længe vi stadigvæk kan være lidt hyggeracister mod vores skandinaviske venner. Hvor er det et øjeblik af 90 sekunder? Tjek det selv på Google. Men et øjeblik kalder... det kommer vel af et øjeblink, ikke? Okay. Hvor er det henne? Det ser ud til at være sådan et lidt mindre intimt sted. Kan jeg vide, om det rent faktisk er et show-show, eller om det er noget afprøvning af materiale, eller... Ej, må det ikke, det er showet. Det ligner, det ser bare lille ud i stedet. Jeg begyndte for nogle år siden at gå i fitnesscenter. Træning og smukke mennesker. Det gør jeg, når man starter med at gå i fitnesscenter, ikke? Træne, det er sådan en stemning, der nogle gange. Jeg begyndte at gå i fitnesscenter, fordi man bliver lukket ned af sådan nogle ens venner, som siger, det er godt at træne. Det er godt. Det føles godt. Og det gør det ikke. Det gør ondt. Det føles godt. Du har det fantastisk bagefter. Fordi det, du laver nede i fitnesscenter, det er, at du går ned, så løfter du ting i en time, og så går du hjem igen. Og det er ikke fedt at løfte ting. Det er det ikke. Det har aldrig været fedt at løfte ting. Når hvis du har fedt at løfte ting, så har man ringet til sin ven og sagt, jeg skal flytte på mandag. Og han sagt, ja, jeg kommer. Yes. Det er sjovt ting, faktisk. Jeg kunne mærke, at jeg blev sådan lidt halvtriggeret, da han begyndte joken, fordi jeg elsker, jeg elsker at træne. Jeg har bare dårligt til at finde tid til det, men jeg har det altid fantastisk, når jeg træner og bagefter. Det er sådan en dejlig følelse i kroppen, man bliver sådan helt glad. Så der har han tabt mig lidt, fordi at vi er jo dybt uenige der. Men jeg synes virkelig, sammenligning med at flytte og løfte er sjov, fordi at man kalder det jo også at løfte. Skal vi op og løfte nogle tunge ting, eller hvad, når man skal op og træne? Men det er jo rigtigt. Hvis det er så fantastisk sjovt at løfte ting, så vil ens venner vel også stå i kø, når man skal løfte tunge flyttekasser. Men det gør de ikke. På mandag, så har han sagt, ja, jeg kommer. Fjerdsal, hvor fucking griner han, mand. Fjerdsal, og vi skal have brugt 200 liters akvarie ned. Slet ikke. Der er ingen, der gider løfte noget. Hey, gider du tage den der? Nej. Nej, ikke den. Den er pisse tung. Bær dit eget lort. Det er sådan der løfting. Jeg begyndte at træne, fordi for nogle år siden, så kom den der fitnessbølge. Lige pludselig var der rigtig mange mænd, der begyndte at træne. Og jeg stod der og tænkte, hvis der er rigtig mange mænd, der begynder at træne, så bliver mænd jo generelt pænere. Så mener han, der var konkurrence, så bliver han nødt til ligesom at følge med. Så jeg følte, hvis jeg ikke også begynder at træne, så vil jeg jo blive grimmere. Jeg havde ikke råd til at blive grimmere. Og det værste ved at træne på det grund er, at jeg ved ikke, om du ved det her, men nede i fitnesscenteret, ikke, der findes pæne mennesker, der træner. Selvom de er pæne. Nå, så er de født pæne, og så selvom de er det, så går de ned og træner alligevel. Hvor grådig kan man være som menneske, at man er lækker og træner alligevel? Man bare står dernede, mere lækkerhed i mig. Jeg kan ikke blive lækker nok. Det er den samme type menneske, som er lækker, og så også lærer at spille musik. Ja. Altså, mænd, der kan sidde med en guitar omkring et lejrebål, det er svært at konkurrere. Altså, Ed Sheeran. Ikke verdens pæneste menneske, men han kan charmere trusserne af de fleste. Overvej, hvor grådig Christoffer er. Ja, han har virkelig hele pakken, Christoffer. Bare rager til sig, altså. Jeg kan ikke lide pæne mennesker, tror jeg. Helt, når jeg ser en meget, meget smuk pige, så er det ikke sådan, ej, dig vil jeg gerne bolle med. Jeg har det mere sådan,
Du har aldrig mødt modstand. Skal lige sige, jeg ved godt, det er mig, der er syg i hovedet for at have det sådan. Det er ikke okay. Det er sådan racisme over for lækre mennesker. Hvis jeg... Men hvis jeg skal undskylde det med noget, så vil jeg undskylde det med, at de forfærdelige racistiske fordomme, som nogle mennesker har, de passer, hvis man lige overfører dem på lækre mennesker. Jamen, lækre mennesker, de kommer her, så tager de vores damer. Så hvad er den en-til-en sammenligning med lækre mennesker og hvad indvandrere? De tager vores jobs. Det mener jeg helt oprigtigt. Der er undersøgelser, der viser, at pæne mennesker har nemmere ved at få jobs end grimme. Det er rigtigt. Mennesker. Har I nogensinde set en lækker hjemløs? Nej, det har I ikke. Det kan jeg sige. Det har I simpelthen ikke. Og lækre mennesker, de nasser på samfundet. Det gør de altså. Giver du ikke en drink? De fucking nasser på samfundet. Alright. Altså, jeg kan godt mærke, at det er jo, altså i forhold til noget andet, vi har set, det er jo ikke Madison og Øgendahl og sådan nogle ting. Altså, vi er jo ikke oppe i den skuffe og den kaliber. Og det er intet ondt ment imod Mikkel Klintorius. Men han skulle stadigvæk, jeg synes, han har nogle sjove observationer. Jeg synes stadigvæk, den bedste, det var den der med et øjebliks stilhed eller minutstilhed. Det synes jeg var en sjov observation. Og så den med at flytte os og løfte tunge ting. Det var sgu også. Jeg synes bare godt, at han kunne malke det noget mere, når han finder en god... Jeg synes virkelig, den der med at løfte tunge ting... For eksempel, det synes jeg var en rigtig god observation. Den synes jeg godt, han går malket mere, fordi der havde han sådan fundet noget sjovt. Altså, det er virkelig sjovt. Der kunne han godt have lavet flere sammenligninger eller sådan eksempler, synes jeg. Det ville jeg i hvert fald have gjort. Ikke, at det er rigtigt. Altså, han er meget bedre, end jeg er sikkert, men ja. Ej, det er pænt, det er. I skal heller ikke følge fornærmet. Det skal I virkelig ikke. Det er ikke nogen, jeg snakker om. Der er ingen grund til jer. Og der er så lidt efter. Ja, ja, fuck ja. Nej, det er ikke. I er meget pæn, I er meget pæn. Det er så dejligt, I kommer. Kim, jeg kan lige skal sweet talk ind. Det er så efter den der fitnessbølge, ikke? Nu er der jo kommet en ny bølge i gang. Ja. Der er kommet den der bølge med, at tykke kvinder også kan være smukke. Har I set det? Ja, og det er også et sjovt take. Det her med, at det er plus size modeller, der er i bladene, og det er kvinder med kurver og sådan noget. Det bliver spændende at se, hvilket take han har på det, fordi det er jo sådan en, der skal man lige passe lidt på snak. Jeg ved, hvilken take han tager. Der kan være mange veje at gå her. Lad os se. Han ved det også godt selv. Det er sådan lidt, hvor skal vi ind med det her? Det er kommet, der begynder at være sådan en stemning i samfundet. Så, du ved, tyk kvinder kan også smukke, modebladene er med på det og sådan noget. Ja, ja. Og det er fandt, endelig begynder at tage høretyven frem alt muligt. Det er fantastisk. Selvfølgelig kan tyk kvinder også være smukke. Okay, han lægger også lige scenen her. Det kan sgu godt være, at han tager en lidt kontroversiel holdning her, fordi at han... Det han er i gang med nu, det er jo virkelig at lige sige, ja, de, selvfølgelig er de smukke, selvfølgelig er de pæne, selvfølgelig er de det, og selvfølgelig skal de have plads, og selvfølgelig er de skal have lov. Men, jeg tror godt, vi kunne få en kontroversiel ting her, lad os prøve at se. Selvfølgelig kan de også det, selvfølgelig kan de det. Men. De kan også være rigtig grimme. Yes, jeg vidste det. Det kan alle kan være grimme. Altså, sådan er det, når man er i gang med at undskylde 20.000 gange, så ved, altså inden man har sagt noget, så ved man det, fordi nu kommer der noget grimt. Men der begynder at være sådan en stemning af en tyk pige i bikini, det skal hun have lov til. Og der er ikke nogen, der skal sige noget. Og jeg er 100% enig. 100% fucking enig. Men. En tyk mand i på speedos, ikke? Se, der griner de allerede. Der er ikke nogen, der kæmper for den tykke mand på samme måde. Det er ingen, der gør. Det må man gerne grine af. Man kan se, hvor man hænger ud. Hvad jeg ser til stiklerne for. Så er der hårdt en. Haha, tykke mand. Det er fordi, det hele handler om, at folk skal være smukke hele fucking tiden. Og de irriterer mig. Små mennesker får så meget mere taletid. De er ikke mere værd end andre mennesker. Det er de ikke. Bare fordi folk gerne vil stikke ting op i deres huller. Det er rigtigt. De er mere værd end andre mennesker. Det er rigtigt. Det er efterhånden større handicap at være grim, end det er at være rigtig handicappet. Der er ikke nogen, der holder døren for grimme mennesker. Gør I det? Har I gjort det? Hold da kæft, kunne du lige komme ind foran her? Det er fandme et sjovt take. Grimme mennesker har ikke specielle pladser til koncerter. Det har jeg aldrig oplevet. Prøv at tænke at få en baglomme i Netto, fordi at hold da ferie, du ligner... Ja, kan du lige... Kan du godt se ud af det grimme ansigt? Gør lige plads, der kommer en grim mand her. Prøv lige at se, hvor fucking grim han er. Gør lige... Skammer jeg ikke? Han er fucking grim om her. Grimme mennesker har bare ikke deres egen parkeringspladser. I Indre By, det har jeg aldrig set. Han en lille bås med et skilt med billeder af Karl Marr. Værsgo, det til jer. Alright. Det synes jeg var godt. Har han egentlig været inde over... Altså, han er meget bekendt. Jeg kender godt altså navnet og ansigtet og sådan noget. Men... Har han været inden over nogle af de der soloprojekter? Er han fra Comedy Fight Club, eller har han været inden over alle de der solo, og nogle af de der andre solo, nej ikke solo, altså Dybvad og nogle af de der andre, hvad med Nørgaards Netflix? Har han været inden over noget af det? Er han virker så bekendt?
Jeg er simpelthen ikke, I don't know, han virker meget bekendt. Ej, meget sjov. Det var fedt. Endelig skriv nogle forslag til, hvad vi skal se næste gang. Like videoen. Det var sgu, det var hygge.